Hej, og hvor er det godt at se dig. Du har valgt at bruge noget tid på dit sunde, moderne arbejdsliv. Måske i hvert fald at kigge ind i, hvordan du godt kunne tænke dig at arbejde fremover. Og det har du i hvert fald muligheden for også at arbejde med her i løbet af det næste stykke tid sammen med mig. Jeg hedder Elisabeth, og jeg er founder af konceptet Mind Fitness. Og det handler om at som sagt skabe et sundere, moderne arbejdsliv, hvor du dels får styr på og system på dit arbejdsliv, som du kunne tænke dig det, ud fra hvordan du arbejder godt og ud fra de muligheder du nu har, og så også at du indarbejder dine former for mental trivsel. Temaet i dag handler om præstationsformer eller præstationsmønstre i arbejdslivet, som er godt at kende til, og måske ved du faktisk allerede noget om, hvordan du helst arbejder, også hvordan du nogle gange kommer til at arbejde, som måske kan være lidt imod din foretrukne præstationsform. Så der er altså 3 former for præstationsformer, ifølge Anne C. Schütt, som har opfundet, eller kan man sige defineret de her former, og de findes selvfølgelig sikkert også i andre varianter, men jeg synes egentlig, at hendes måde at se præstationsformer på er rigtig fint. Og hun arbejder med det der hedder den stabile præstationsform, og så er der den springvise præstationsform, og så har vi den svingende præstationsform, eller mønster, eller stil, eller hvad du vil kalde det. Så bag om de her 3 måder at præstere på, der kan du sige, at det handler lidt om, hvordan du personligt godt kan lide at være i, agere i dit, når du arbejder. Så du kan være drevet af pligt, eller du kan være drevet af vilje, eller du kan være drevet af lyst. Og nu er det jo sådan med, kan man sige, når det er, at vi arbejder med teori eller sådan nogle termer her, så er det jo klart, at vi er jo altid lidt en blanding af det hele, og det er også lidt forskelligt, hvornår vi gør hvad i løbet af både en arbejdsdag og også i løbet af hele dagen. Så måske kan vi være lidt mere drevet af lyst, når vi er hjemme eller laver vores fritidsinteresser og det vi rigtig interesserer os for derhjemme, eller også så kan vi være drevet af mere pligt, når vi er på arbejdet. Men igen, der er også nogen, der er drevet så meget af, at det skal være sjovt og passioneret, så de faktisk også er drevet rigtig meget af lyst på arbejdet. Bare lige kort for at introducere dig til, hvad det er, jeg laver. Sådan hver fredag eller hver anden fredag, så er det fredagsevent, og nogle gange har jeg inviteret gæsteoplægsholdere med. Hvis du kigger lidt rundt på mine sociale medier, så vil du kunne finde henvisninger eller finde frem til, at nogle af de andre tidligere temaer for fredagsevents. Og andre gange, så laver jeg ligesom nu, hvor jeg laver en video eller går live alene og informerer eller inspirerer dig sådan set med nogle små mindfitness øvelser eller mindhacks til mental trivsel og system i dit sunde arbejdsliv. På de her fredagsevents, der vil du indimellem også have muligheden for at netværke med andre. Nogle gange så er det live i København, og andre gange så vil jeg invitere til, at man kan gå i små debatrum sammen. Så det kommer til at udvikle sig lidt, og jeg kommer til at prøve forskellige former af efterhånden, som året går. Nu er vi i 2023, og i 2024 skal jeg prøve endnu mere af i forhold til de her fredagsevents. Du kan møde ligesindede, og du kan møde eksperter, og du kan møde nogen, du bliver inspireret af i forhold til at få nogle fornyende vaner i dit arbejdsliv. Og ikke mindst så vil du komme til at se mig på de her fredagsevents. Og jeg vil rigtig gerne i øvrigt høre, hvis det er, du har nogle idéer til selv at deltage med din ekspertviden, eller har noget god feedback til mig i forhold til de her events, jamen så kom til at endelig og kontakte mig.
så vil jeg meget gerne høre mere. Nå, men temaet i dag, det handler altså om vores præstationsmønstre, og hvordan vi kan være effektive i løbet af arbejdsdagen. Så man kan sige, at vi godt vil gå ind og have en mere bevidst forståelse af vores arbejdsstil, kan du kalde det, og også anerkendelse af både din foretrukne, eller der kan være for eksempel 2 foretrukne arbejdsstile, du har præstationsmønstre, men det handler også om at kunne anerkende andres måde at arbejde på, og det kan du også bruge de her betragtninger til. Og så kan man sige, at det jo også er godt at kende din egen drivkraft, så du kan på den måde udnytte eller maksimere dit eget potentiale, og finde ud af, hvornår har du måske, hvis du prøver at gøre noget, og skubbe dig selv til noget, som du ikke fungerer så godt indenfor, hvornår er det så, du kan have en form for arbejdskrise, eller træthed, eller udbrændthed, og hvornår er det, at du arbejder godt, og hvornår er det, du måske kommer til at også arbejde lidt for længe i noget af det, der føles godt, fordi at du kommer til at glemme en pause. Dine præstationsformer, jamen det giver netop en øget selvindsigt, og så gør det også, at du bliver mere effektiv, og en bedre balance i dit arbejdsliv, og mere tilfredshed. Og så ikke mindst, så vil det også være med til at forebygge, at du brænder ud, eller du får stress. Når det er, at vi kender vores præstationsformer, og jeg skal nok lige fortælle lidt mere om, hvordan du kan finde ud af, hvad din foretrukne præstationsform er, hvis du ikke ved det i forvejen, så vil jeg henvise til det lidt senere i den her video. Men ellers så kan vi jo faktisk godt sjovt nok have nogle blinde vinkler i forhold til, om vi er drevet af pligt eller vilje eller lyst, så kan vi have nogle blinde vinkler på os selv og på andre. Og hvis det handler om os selv, jamen så hvis man er drevet af pligt, så kan man sådan set godt komme til at overse, at man skal være fleksibel. Altså hvis man er pligtdrevet, så er det jo, at man gerne vil lave noget, som er det med de der rammer, man har fået udstukket af andre typisk, og man vil også gerne levere et godt resultat, og man gør det sådan stabilt, man vil godt være forberedt, og man vil gerne være i god tid. Men så det vil sige, at nogle gange har man måske besvær med at se på behovet for fleksibilitet i de rammer, der er sat op, og det system, der er sat op. Man kan også komme til for eksempel at undervurdere kreativitetens betydning. Det er jo bare et eksempel, eller nogle få eksempler på nogle blinde vinkler, man kan have. Hvis man er viljesdrevet, og det handler om, at man er ambitiøs, man er måske lidt konkurrenceorienteret, og det kan være på sådan i det hele taget i forhold til at nå nogle mål, men det kan også være i forhold til, at man er konkurrenceorienteret i forhold til sig selv, og hvad man gerne vil gøre noget bedre end noget, man tidligere har gjort, eller bare gøre det rigtig godt. Så det er lidt forskelligt, hvordan den her, kan man sige, vilje, den er drevet. Man kan risikere, når det er, man er viljesdrevet, at overse, at den daglige stabilitet er god at forholde sig til, så man præsterer rigtig meget i en periode, og så kan det være, at man så bagefter sådan et, okay, nu holder jeg så en pause, fordi nu har jeg jo gjort det, jeg skulle. Og man kan også komme til at mangle forståelse for den langsigtede planlægning. Igen fordi, at man måske tænker, at jeg har jo nået det, jeg skulle, jeg har nået målet, jeg har gjort det rigtig godt, så nu er jeg færdig. Så hvis man er drevet af lyst, så handler det jo om, at det er passionen, der styrer, og at når det er lysten, som ligesom er i højsædet, så når vi er i den der the zone, så arbejder man rigtig effektivt, passioneret, engageret, og man kan sige, at der gælder både for dem, der er viljesdrevet og lystdrevet, de kan være topperformere på forskellige vis. Men så kan man komme til at glemme i forhold til det her, at indtænke den her struktur og systematik, og hvor vigtig er rutinen også er i forhold til at
have det her sådan lidt mere stabile flow. Og det er jo ikke fordi, at man skal til at ændre måske meget på det, man gør, men man kan godt file lidt i forhold til, at sige, at man er lystdrevet og er en high performer i 2 timer, og derefter så er man helt udbrændt og havner hen ved kaffen og laver alt muligt andet bagefter, eller på sofaen, eller hvad man nu har, hvis man arbejder hjemmefra, eller alt efter man er hjemmearbejdende, eller på en arbejdsplads. Men hvis man nu havde stoppet en halv time før, så ville det være, at man havde mere energi til at fortsætte igen. Så kan man sige, ud fra hvordan man nu selv arbejder bedst, så er det sådan, og det vi hører mere om på et kommende fredagsevent, hvor jeg har inviteret hende, der står bag, altså Anne, og hun kommer og fortæller endnu mere om det. Jamen, det der også kan ske, det er, at vi kan være påvirket af, hvordan vi kigger på andres præstation. Det kan være vores kollegaer, det kan være vores, hvis vi selv er leder, vores ansatte, eller omvendt, hvordan ledelsen bør arbejde, eller nogen omkring os i vores omgivelser, som også arbejder på muligvis. Man kan sige, at så snart det er noget, der er inden for dit eget felt, jamen, så er det altså din egen måde at arbejde på. Hvis man er viljesdrevet og konkurrencedrevet og sådan noget, jamen, så hvis man er samme type, så at sige, eller har samme arbejdspræstationsform, så kan det måske være nemmere, fordi at man arbejder ud fra de samme ønsker eller ambitioner. Og når der er andre, der arbejder på en anden måde, så er det, at man tænker sådan, hvad skal jeg egentlig bruge det til? Eller også omvendt har man lært det her med, fordelen er ved, at vi er lidt forskellige. Så hvis man nu er pligtdrevet, så kan det være svært, at man kan opfatte andre som mindre ansvarlige eller mindre pålidelige. Det var da mærkeligt. Altså, der var en, der arbejdede super meget for lidt siden, men nu er vedkommende egentlig har forladt sin plads, eller hvad sker der egentlig? Jeg sidder jo stadigvæk her og arbejder helt stabilt. Det kan også være, at hvis man er pligtdrevet, at man ikke ser de andre som lige så ambitiøse eller målrettede, fordi at man jo virkelig arbejder ihærdigt for at nå frem til at kunne præstere højt og levere et godt resultat. Og så kan man ikke rigtig se på de andre, at de egentlig arbejder på samme måde. Måske er der, hvis det er den mere pligtdrevne, som ikke har det samme behov for at vise, se hvad jeg lavede og sådan noget, sådan jamen, hvad laver den her person egentlig? Sidder vedkommende altid foran den der skærm, og hvad sker der egentlig? Og hvis man er lystdrevet, jamen, så kan man opfatte andre som mindre passioneret eller mindre engageret, fordi man jo selv går super meget op i, at det er bare så fedt at være i, og man ikke nødvendigvis kan få øje på den samme passion hos andre, der arbejder på andre måder. Når man nu arbejder for eksempel alene eller er selvansvarlig, soloarbejdende eller altså arbejder hjemmefra, så er det jo vigtigt at kende til, hvordan din egen drivkraft er, for at du opretholder din motivation og effektivitet. Og når du nu kender din måde at arbejde på, så kan du sådan set også bedre strukturere din arbejdsdag ud fra din primære drivkraft, og så måske også de, som du ellers, altså hvis du har en primær drivkraft, jeg har en primær drivkraft i arbejde ud fra min passion, og den næste sekundære drivkraft handler om viljen, eller altså at jeg har nogle mål og gerne vil gøre det godt, og den som jeg måske performer, kan man sige, anderledes på, er rutinen eller det kontinuerlige, og det vil sige, at det er de første 2 former, jeg skal finde metoder til, eller har fundet metoder til, hvordan jeg er mest effektiv inden for det, og stadigvæk faktisk jo, altså man kan sige, alle former for præstationsstile kan nå det samme arbejde, ikke nødvendigvis på samme måde, men og heller ikke nødvendigvis inden for samme tid,
fordi at nogen arbejder hurtigere og mere effektivt, eller nogen arbejder mere stabilt og jævnt, jamen så kan alle nå det samme på samme tid, eller så er der jo faktisk nogen, der præsterer bedre, eller lavere, eller kan man sige netop mindre, fordi at man ikke tager hensyn til sig selv, og den måde, man fungerer på, eller også i forhold til teamet, eller dem, man nu arbejder sammen med. Så det handler jo sådan set om at lave et mix i forhold til, når man nu gerne vil have et sundt arbejdsliv, at lave et mix imellem at ens professionelle ambitioner og så de personlige behov. Og også at tilpasse din arbejdsstil i forhold til de skiftende omstændigheder, der er. Det kan være, at du har nogle deadlines og nogle kundeopgaver, som ligesom presser dig på en anden måde, end hvad gør du så der? Eller det kan være, at du har mere tid i en periode, hvad gør du så der? Og er det der, du skal holde nogle flere pauser, eller er det faktisk omvendt der, hvor du har mest travlt, at du skal huske at holde dine pauser? Så det er altså vigtigt også at have noget selvindsigt og netop selvpleje, jeg tror, i det her samfund, hvor vi har en tendens til at stresse og have travlt, og der sker meget omkring os, og der er mange indtryk hele tiden, og sådan noget for mange af os, ikke alle, men for mange, jamen der er det jo særlig vigtigt, at vi arbejder med, hvordan vi selv trives, og hvordan du plejer dig selv i løbet af en arbejdsdag. Så har du nogle behov, har du nogle begrænsninger, eller hvordan indretter du dig, især hvis du er i et arbejdsmiljø, hvor du er selvansvarlig. Hvordan påvirker din primære præstationsform din arbejdsdag? Det kan du kigge på i forhold til, hvordan du vil anvende den her viden i praksis. Du kan også gå ind og kigge på, hvordan du vil forstå og også arbejde sammen med andre mennesker ud fra, hvordan de er drevet. Og så kan du bruge den her viden til at forbedre din arbejdsdag. Jeg har jo som sagt fundet de her præstationsstile, fordi at Anne C. Schødt har præsenteret dem her på hendes webside Potentialefabrikken, og den vil jeg opfordre dig til at gå ind og kigge på. Hun er foredragsholder og forandringsfacilitator, og hun er ekspert også i imposterfænomenet. Så hvis du vil vide mere om det, så gå ind og se hos hende. Hun ved så som sagt en del om præstationsmønstre og drivkræfter i arbejdslivet. Og hun kommer med på et kommende fredagsevent, så glæd dig til, når hun kommer og fortæller mere om, hvordan du kan bruge det her. Og så kommer vi til det, jeg plejer at slutte af med på de her fredagsevents. Så hvad kan du tage med dig ind i den næste uge af det, du har lyttet til i dag? Og jeg vil opfordre dig til et lille mindhack. Så først og fremmest, er du drevet af pligt? Er du drevet af vilje? Er du drevet af lyst i dit arbejdsliv? Prøv at tænke over det, og hvordan det påvirker din daglige arbejdspræstation. Og ja, jeg tror, jeg har noget, der lige dinger her i baggrunden. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Jeg har glemt at slå min mobil fra. Så ja, så hvis du vil arbejde med det, så gå ind på Potentialefabrikkens hjemmeside, og her kan du finde en test, som Anne har, hvor du kan gå ind og score dig selv. Den er meget nem at gå igennem, og så kan du finde ud af, hvilken en foretrukken og sekundær arbejdspræstationsstil du har. Og så kan du blive meget klogere på det. Når du nu har fundet dine foretrukne præstationsformer, så kan du overveje, hvordan det påvirker dig i dit arbejdsliv, og hvornår du ligesom har måske nogle kriser i løbet af din dag. Og der vil jeg opfordre dig til at lave en log, hvis det er, du oplever, at du på en eller anden måde er mere drænet, end du tænker, du burde være, eller altså du har lyst til at være efter en arbejdsdag. Så lav en log over,
dit energiniveau og dine opgaver og din motivation. Og en logbog kan laves sådan her, at du, det kan være i dine noter på din computer, eller en decideret bog, du bruger til det. Der logger du start- og sluttidspunkt for dine arbejdsopgaver. Det kan være, at du har sat det til, at jeg arbejder 1,5 time, eller efter hvilket system du arbejder efter, hvad du har til rådighed. Så start- og sluttidspunkt for en arbejdsopgave. Så noterer du dit energiniveau og interesse for opgaven, og det kan du gøre før og efter. Og så kan du spore mønstre i forhold til produktivitet og velvære og se, hvordan det former sig. Og du vil så over tid, hvis du gør det her i løbet af de næste 7 dage, og selvfølgelig hvis du fortsætter, så er det endnu bedre, men hvis du nu gør det over de næste 7 dage, se hvad det er, der gør, at du beholder energien og kan man sige, både have en større trivsel og din egen form for effektivitet og fastholde den, for eksempel ved at huske dine pauser, eller hvad du ellers skal huske. Trække vejret, spænde af kroppen, være social. Der er så mange måder, vi kan få det her, den her indre oplevelse, som gør, at vi lige mentalt får en pause fra at være meget fokuseret, eller omvendt er der også teknikker til, hvordan at vi kommer tilbage til fokus. Så det vil jeg rigtig gerne høre noget om, hvordan det går for dig, hvis du vælger at logge det. Det, som jeg også plejer at slutte af med på et fredagsevent, handler om at kunne slutte ugen på en dejlig måde, eller slutte din dag på en dejlig måde. Og derfor laver jeg en lille guided øvelse til os, og jeg vil gerne opfordre dig til og lige at lukke øjnene, og trække vejret, og slappe af et øjeblik i kroppen, og samtidig lige sætte dig, eller lægge dig godt til rette, eller efter hvor du er henne. Og lige mærke efter og lytte til alle de lyde, der er omkring dig. Og uanset hvad der er af lyde, jamen, så byder du det velkommen, der sker. Lige trækker vejret et øjeblik igen, og ser lige et øjeblik dig selv, eller tænker over dig selv, som du har været i løbet af i dag, eller måske i går. Og se dig selv med nogle milde øjne, nogle venlige øjne, fordi du ved, at du arbejder og agerer ud fra dine bedste intentioner. Så se på dig selv, sådan som du har oplevet dig selv i dag, et øjeblik. Hvis du et øjeblik også hviler på at se på dig selv netop med venlige øjne, hvilke situationer vil du så vælge at kigge på med venlige øjne? Så hvis du er din egen bedste ven, hvad vil du så sige til dig selv i forhold til, hvordan du gør det godt, og hvordan du arbejder? Så hvis du et øjeblik skal give dig selv et lille klap på skulderen, et lille mentalt klap på skulderen, hvad vil du så gøre for dig selv? Hvis du vil give dig selv et eget kram til dig selv, så vil jeg opfordre dig til det, eller noget, der minder om, at du sender dig selv en kærlig handling.
Så nu kan du takke dig selv for det, du har gjort i dag. Og også takke andre for det, som andre omkring dig har gjort, som du tænker, du er taknemmelig for. Så hvis du skal kigge ind i den næste uges tid, hvad er så det bedste råd, du vil give dig selv i forhold til, hvad vi lige har talt om? Og så vil jeg invitere dig til, at du tager de bedste råd med dig ind til i dag, i morgen og den næste uge. Og hvis der er noget, du kan integrere i din arbejdsdag eller dine aktive timer, hvis du ikke arbejder, men laver noget andet, så hvordan vil du gøre det? Og så må du gerne åbne øjnene, hvis du ikke allerede har gjort det. Og tusind tak, fordi du har været med hele vejen. Og jeg håber, det her det var spændende. Og så håber jeg også, vi ses næste gang. Hej hej.